forstår ikke en skid. Du er nødende skræk. Anders, du sagde for et kort øjeblik siden, du er skide træt af at blive ved med at få sms'er fra blodbanken. Ja. Du føler lidt, du er med i en sekt. Jeg får i hvert fald rigtig mange sms'er. Mm. Vi har fået en sms fra Rasmus, som skriver, Anders, det er altså mega dårlig stil, du ikke vil donere blod, når du har mulighed for det. Hver tapning kan hjælpe 3 mennesker, så kom nu bare i gang, din dovne slasker. Og der vil jeg bare lige sige, jeg har jo gjort det, Rasmus. Der er jo nogen, der stiller en gang. Hvor mange gange har du gjort det, Mathilde? Jeg har gjort det 7 gange. Har du det? Ja, men det er ikke så rart. men jeg er bloddonor fra i dag. Det kan men du. Jeg vil gerne have en break-up-sang. Er det blevet til en break-up-sang? Nej. Det lyder egentlig lidt som sådan en begravelse. Ja. Sig mig lige en gang, hvornår er du blevet så kold? Du blev tappet i tvang og gemmer dig bag et skjold. Du føler, at blodbanken sætter dit liv på en prøve. Ja, det er rigtigt. Men hør engang, hvorfor de vil have fat i dig. Som Rasmus skriver ind til os, er det ikke en leg. Du redder 3 liv per tap, men kan du ikke forstå det? Nu tager det en drejning, det her. Det kan du forstår ikke en skid. Du er noget skræk. Det har du været altid. Ja. Men det er noget bræk. Du dør sgu ikke at være et hjælpsomt menneske. Jeg vil også gerne hjælpe, men jeg har bare... Det er bare et lille bræk. De er bare så efter bliv mig. Donor, bliv bloddonor nu. Bliv bloddonor nu. For helvede, så gør vi det. Bliv bloddonor nu. Det er på bloddonor, det kan. Ind med dig, Anders. For helvede, Mathilde. Morgenkøtterne på ANR med Anders og Mathilde.